Velkommen til Tivoli Friheden. Vi har nu afholdt den første af vores i alt fire blå mandags Joey Moe-koncerter, og det gik over alt forventning. Men nu holder vi så lige lukket et par dage. Vi slår portene op igen her på lørdag og søndag, og så selvfølgelig til mandag, som jo er blå mandag. Og hvad har vi på programmet? Ja, altid Pjerret. Ham kan man ikke få nok af. Han tryller for de mindste og underholder de voksne, og der er mulighed for at få en flødekaramel, hvis man opfører sig rigtig pænt, mens han afholder hans show. Så kan man selvfølgelig komme og hisse på frøen og kaninen og give dem et rigtig godt knus. De elsker i hvert fald at knuse dig og mig og alle os andre, der besøger Tivoli Friheden. Og søndag, ja, hvad sker der der? Jo, der er supersommer, og på programmet der har vi Sebastian og Schabba. Det med deres skævskøre cirkusshow. Men denne her søndag, den er ikke ligesom alle andre søndage, for det er nemlig mors dag. Og når man skal huske på noget rigtig godt på mors dag, jamen så skal man jo gøre noget godt for mor. Så derfor inviterer mor med i Tivoli Friheden. Vi giver hende i hvert fald gratis entré, hvis hun følges sammen med hendes børn. Og de kan jo både være store, små, voksne og alt muligt andre alder. Så inviterer mor med i Tivoli Friheden på søndag, fordi der er både supersommer, mors dag og masser af skæg og ballade. Vi ses i Tivoli Friheden.